Ja, goddag til alle sammen derude, og vi er her med kanalen Svindler på farten. Og det kan godt være, at I er jo nysgerrige, hvad er det for noget fis herovre på den der program? Hvad er det for noget? Skandaler, og er der skandaler? Nå, men det vil vi komme lidt længere og forklare lidt om på den her. Er onkel Google eller Facebook i samarbejde med TV Smart Svindlere? Nå for søren da, det er da en godt spørgsmål. Men vi går lidt videre, og vi prøver at stille den spørgsmål videre til onkel Google. Vi spørger onkel Google, hvad helvede de lavede, når de kiger sig. Og vi fandt frem til, at både onkel Google og onkel Facebook, de har en lille finger med i spillet, når det gælder sig om disse her satellit-tv, gratis satellit-tv hjemmesider, som simpelthen tager pis på danskerne. Men hvad kan så en lille mand gøre, når en sådan stor program som onkel Google er i samarbejde med sådan en svindlerfirma og lærer dem og så svømme deres eget sø? Vi kan ikke gøre så meget ud af det. Vi kan kun gøre og forhindre dem ved at gøre onkel Google opmærksom på, og onkel Facebook, at disse to, vi kommer, undskyld mine damer her, vi kommer tæt på disse to begivenheder lige om lidt, men vi vil bare vise frem til, at disse to sider er ensartet, og det er nummer 1 hjemmesider, som disse svindlere, de simpelthen svindler og bedrager sig i danskernes lommer. Her kommer vi frem til, mine damer og herrer, til svindlernes hjemmesider, side nummer 2, mine damer og herrer. Og side nummer 2, de har et navn, som kaldes for satellittegetrade.org. Og mine damer og herrer, hvad fanden skal vi gøre, sådan os som små mennesker, mine damer og herrer, at bekæmpe sådan svindlernummer som den her, når vi simpelthen sidder i lommen på Google, og så sådan en stor selskab, som også er vores nevø og vores godt, mine damer og herrer. Her kommer vi til en kanal, hvor vi vil overbringe til jer originaliteten af den svindlerprogram, som vi vil afsløre her, mine damer og herrer. Fordi de kan ikke gå længere mere, og I kan slå en streg over for den her svindlernummer. Mine damer og herrer, nu går vi tæt på den her svindlerkanal, og vi vil overbevise jer, at de samme program har de samme hjemmesider, men de leger med priserne. Det vil sige, at onkel Google er i baglommer på dem. Prøv at se, mine damer og herrer, og vær ikke overrasket, mine damer og herrer, at disse sider er ensartede, men priserne er på fusk. Prøv at se, mine damer og herrer, nu de kan tillade sig, mine damer og herrer, og skifte priser, som vi skifter strømper. Hvad er det for noget, vi skal stille op med disse svindlernummer her? Og nu har vi så nået så langt, at vi vil ikke forstyrre længere med den her side, mine damer og herrer, fordi vi har nogle mere vigtige ting til at afsløre, fordi de to sider her, mine damer og herrer, de er decideret svindlernummer. De har været på markedet i langt 4 år, mine damer og herrer. Hvordan helvede skal vi sende en stopper på? Prøv at se her, mine damer og herrer, de samme hjemmesider, identiske hjemmesider, som leger med priserne, som om vi var bare noget, som skal lige overstås. Vi skal lige stille os i hjørne, fordi onkel Google vil have os til at holde mund, mine damer og herrer. Og hvad fanden gør så onkel Google, når de kigger sig? Selvfølgelig, mine damer og herrer, så samarbejder de med svindlere. De gør de samme, onkel Facebook også. Så, mine damer og herrer, nu vil jeg overbringe jer igen den nyhed, og prøv at kigge godt på den der her, siger, mine damer og herrer, at
den siger her, det er identisk, som den side her, mine damer og herrer. Ingen tvivl om. Men hvis mine damer og herrer, I kigger på priser, og I kan se, at datoen herover, de er bare så tilbage til 27. januar, mine damer, men priserne er ikke ensartet. Så en af mine venner, han har jo været udsat for noget meget uvær, og jeg kan bare fortælle jer, at det var ikke godt for ham, eller alle de andre, der er blevet som pustet med den her firma i nakken. Min gode ven, han har modtaget sådan en meddelelse om den her fjernsyn for Masterpay. Og lige så snart min ven, han har downloadet den der her, og trykker på knappen ind på hans e-mail, så gik den der fidus i gang lige med det samme, og downloadede den der Smart TV 2014. Og selvom den her fjernsynprogram har en anden fidus her, som befinder sig i boksen, mine damer her, det er problemet bare, at de har glemt at sætte updatoen, hvor vi kommer frem til virkeligheden, at her har vi programmets virkelighedssens, at den programmet bliver oprettet den 8. december 2010, og den har 13 filer. Det passer også meget fint. Ingen tvivl om det. Og så har vi noget her, som de har glemt at opdatere for nylig. Der har vi noget bonus, mine damer her, for den 30.11.2014. Og så er der nogen, der kalder sig for programmer, og så er der nogen for Mac, og så er det lidt til hver. Så uden tvivl, mine damer her, I kommer ikke til at kigge jer, når I køber den program her, fordi den program giver nok beskæftigelse til jer i både knæ og hæ. Og for det første, så skal jeg så lige gå ind og bøvle med det der kabelguide. Og det er en langsigtet program, som I skal bøvle med, indtil I kan få altså programmet frem på jeres fjernsyn. Og når I når langt til instruktioner, mine damer her kommer til at bøvle et par timer mere. Og hvis I er arbejdsløs, mine damer, så er det en god beskæftigelse til at købe sig den der program, mine damer her. Den der gratis satellit-tv. Men jeg vil meget gerne advare jer om, at priser og pakker, de bliver også byttet om og skiftet ud, som vi gør, og vi skifter strømper, mine damer her. Vær ærlig og læg mærke til den her. De siger grøn ud, og det er rigtig søger, og så går vi igen ned her. For at gøre det hurtigt, mine damer her, så går jeg hurtigt og springer over den der besværlighed, og så beviser jeg jer, at den her side, mine damer her, den kaldes for gratis satellit-tv, og den har en lille flot russebane her, mine damer her, og det kan I godt få en gratis tur uden betaling, hvis I hopper op på den her tur. Den eneste ting, der mangler på den her, der er pakken. Rigtigt, mine damer her, pakkeløsningerne er væk. Det har de banditter, det er simpelthen snuppet. Det kan ikke være bekendt, at her får I en sådan en kæmpe stor pakke, uden at betale for gratis 0 kroner, mine damer her. Prøv at se her. Hvordan kan det være bekendt, at den største succes bliver foretaget for jer, mine damer her, og så skal I betale stadigvæk de samme priser? For sådan, man prøver at se her, og når vi går herind, mine damer her, nu beviser jeg en gang til jer, at de samme, vi får en russetur, for ingen penge, mine damer her. Vi forstør den her fucking kanal, så kan I se det tydeligt, at ingen der lever, mine damer her. De er med irriterende, og den pakkeløsning er lige pludselig væk. Hvad skal vi gøre uden det? Så kan vi ikke få vores tid besat uden den pakkeløsning. Og den koster også lidt mere. 475 kroner. Vi skal gå og klage over til onkel Google. Og de kan ikke være bekendt, at de går her og laver om på det. Og de fjerner det vigtigste, som er det vigtigste i hele programmet, mine damer her. De kan I selv se. Undskyld mig, jeg falder til ord. Men her har vi pakkeløsningen, som er lige pludselig væk, mine damer her. Nu bliver jeg nødt til at putte mig lidt, og lille mig velsigne min lille kat. Måske den giver mig lidt omsorg,
Men jeg giver alle mine damer her. Jeg har lige glemt en ting, undskyld. Jeg har også glemt, at disse banditter, undskyld, de kan også finde på at stjæle din identitet, og det er det bedste, vi kan overleve og opleve som dansker, at købe noget for sådan ærlige mennesker, som handler hos Masterbag, og så hos Junkie og e-book, og Boksen leverer deres trofaste programmer for 2010. Og så går vi lige over til onkel Goggle, som når de gider sig, så arbejder de sammen med banditterne. Og de gør også Dr. Facebook. De er jo de samme, de har de samme kort i lommen. Men problemet er bare, når vi kommer så langt, så kommer vi til den her program, som er fagbladet 3F har skrevet om. Hvad skal vi med alle de fjernsyn med 3.000 programmer, når vi kan få det hele gratis? Så har vi så lidt fordybet os i den der kanal her. Så har vi lagt mærke til, at de banditter, de fem har krævet kun 249 før tiden. Nu snyder de også med 100 kroner ekstra. De kan ikke være bekendt. Og det har kun gå et par måneder. Og pludselig bang, Bejbel er også med i svindelen. Halløjs også med. Og det er også nogle falske udenlandske adresser, der er med i den der svindel. Kan de være bekendt? Problemerne er bare, og jeg vil simpelthen lukke mig ind, hvor I rigtig bliver overrasket. Her på den kanal kan I se, nu er min kammerats navn her, men desværre han har fandme glæde over, at de har sat ham på første plads her. Det er rigtigt. Christina er også med, men hun har aldrig skrevet den her, mine damer her, fordi jeg har en bevisbog, I kan se her. Min ven, han har også været på den første side her. Og det var lige for 4 dage siden. Nej, det var for 2 dage siden. Og der kan jeg bevise jer, at han står lige præcis her, hvor der står Christina Madsen. Og jeg viser jer en gang til dem billeder, mine damer. Prøv at læse den der suveræne beskrivelse om Smart TV, som alt fungerer som det skal, fordi sølle 349 kroner. De kan ikke være bekendt, at I lader den her ærlige selskab i svigt. Prøv at se jer de samme suveræne beskrivelse. Okay, mine damer her. Nu går vi videre, og vi spørger os selv igen. Er det en skandale? Er Google eller Facebook i samarbejde med disse tv-svarsvindlere eller ej? Jeg venter på jeres svar, mine damer her. Her under programmet, og her også, mine damer her. Og pas på, hvis I får sådan en regning, så har I besat siden, så har I noget at lege med. Helt tilbage på 2010. Kan I så fortsætte en god dag, mine damer her, og hils Google, og hils Facebook, og se til dem. God samarbejde med de 2 svindlernumre her. Velkommen i klubben. Ha' en rigtig god dag.